det er sådan set bare min fantasi, jeg sætter på prøveløsladelse. For nogle er det provokerende hærværk, men for Michael Wisniewski er graffitien en levevej og en undværlig del af hans måde at udtrykke sig på. Så jeg har rimelig meget lyst til at tegne og male hele tiden, fordi jeg har så mange idéer inde i mit hoved om hvordan og hvorledes. I år er det 25 år siden den moderne graffiti kom til Danmark. Og selvom det altid har været ulovligt, så har københavneren lige fra folkeskoletiden formået at tjene penge på det. Der kunne man blandt andet male skoletasker til klassekammerater og andre folk på skolen og sådan noget der. Jeg ejede ikke et gram for talent til at starte med, inden for tegning eller noget. Kun ingenting, men øvelse gør mester. Det fandt jeg ud af, fordi jeg gav den fuld gas. Michael er selvlært kunstner med særlig kærlighed til det surrealistiske formsprog og detaljerne i bogstaverne. Jamen, min første fascination, det var udtrykket. Hvordan du kunne lege med bogstaver. Så det, at man pludselig kunne skabe former og farver og lege med det, lige så tosset man ville, bruge sin fantasi inden for det her. Fordi til at starte med i folkeskolen, kiggede jeg meget ud af vinduet og brugte min fantasi på det. Her, 22 år senere, omsætter Wisniewski stadig hans tanker og idéer til visuelle værker. Det kommer bare at flyde. Hvis folk snakker til mig om en idé eller en tanke, de har, så får jeg straks en visuel billede inde i mit hoved. Han har blandt andet udført udsmykning på bestilling for alt fra Batoni i København til Roskilde Festival og for virksomheder og private. Master burner. I dag skal den 32-årige graffiti-maler ud at lægge en sidste hånd på et værk, han dagen forinden har påbegyndt. Form for freestyle hver eneste gang vi går ud, så det er jo ikke skitsemæssigt, så det er spændende at se, hvordan og hvorledes. Det giver en kriller i maven. Man er oppe at køre, og man lever 100%, når man er ude at male. Det her fabriksområde huser en del af Københavns undergrundsmalere, men blandt dem er der stor forskel på, hvordan de bruger deres graffiti til at udtrykke sig. Der er hele tiden den her splittede gruppe, der siger ulovlig graffiti, toggraffiti og sådan noget. Det er det eneste real, der er i miljøet, ikke? Det er der også forskellige splittede meninger om. For mig der er det nok det mest kunstneriske udtryk, man får frem i det her graffiti. Hvordan man kan udvikle sin stil mest aggressiv og fylde farver og lave store kombinationer og sådan noget i den. Der har du ikke tid, så du står og laver noget ulovligt. I starten af 90'erne blev Wisniewski taget for adskillige ulovlige malerier, og han måtte betale sin straf til systemet. Siden har han holdt sig i skinnet og maler nu kun ulovligt i nedlagte fabriksområder, hvor hans tanker og idéer kan få frit spil. Det kommer bare løbende. Man sætter en streg, og den streg giver en idé, og så udvikler det sig til det færdige værk. I 2001 indførte regeringen en nul-tolerance-politik over for graffiti-malere, i den tro, at kulturen ville gå i dvale. Så de nedlagde alle de her lovlige steder. Og det har jo så gjort det, at graffiti det er jo blomstret helt vildt op i dag. Og har udviklet sig ud til en form for street art, som ses på alle gadehjørner bare man tager ind til byen. Wisniewski laver som oftest hans malerier på bestilling, og de tager typisk en dag eller to at udføre. Der er ikke nogen facitliste på, hvornår maleriet det skal være færdigt, eller hvordan det må ledes. Det er bare en fornemmelse. Det kommer hen ad vejen. Lige pludselig synes man, nu er det færdigt, og så er det færdigt. Sådan er det. Endnu et piece, som det hedder, er blevet til, og endnu en gang er Wisniewskis tanker blevet til et værk. Fedeste fornemmelse. Folk tager stoffer, folk tager din og datten. Jeg tager min graffiti, fordi det er det, der giver mig mit kick. Yeah.